Hej alle sammen og velkommen til den her video. Nu er det blevet torsdag aften, og Thomas er på pilotskole. Og jeg sidder hernede i stuen og hygger med Malle, fordi jeg Sofia faldt i søvn. Jeg har altså lige lavet aftensmad, men jeg må stille Sofias aftensmad i køleskabet, fordi hun sover. Og hun er ikke lige til at vække. Men der skete noget, da Thomas skulle have bilen på pilotskole her til aften. Den vil simpelthen ikke starte. Og det er altså ikke super smart, når vi skal have noget rigtig vigtigt i weekenden. Og vi skal helt over til Jylland i morgen formiddag, kører vi til Jylland. Så jeg stod lidt med hjertet op i halsen og kiggede på Thomas, og han blev ved at prøve at starte bilen. Og den bare ikke vil starte. Thomas kommer så ind og siger, hvad skal vi gøre? Jeg står og skal på pilotskole, og vi står i morgen skal til Jylland. Og jeg sagde, at vi må ringe efter en taxa. Du er nødt til at passe din pilotskole, og vi giver også mange penge for, at Thomas kan blive pilot. Så om vi så skulle give 800 kroner for en taxa frem og tilbage, det er der så bare ikke noget at gøre ved. Selvom det er rigtig sure penge, når man har en bil stående ude i indkørselen, men gudskelov gik Thomas ud og prøve igen, og så startede bilen. Så jeg var helt glad og lettet, fordi som Thomas siger, man kan altså heller ikke tage en taxa til Jylland, vel? Så er det nok blevet lidt dyrt. Men så kan man tage toget, hvis det var. Men nu virker bilen igen, og jeg håber også, at han kommer godt hjem i aften fra pilotskole. Og nu sidder jeg som sagt her med Malle i stuen, og om lidt kommer Nadia, Brian og Holly. Og jeg har spurgt Nadia, om ikke godt hun må købe nogle flødeskumskager med, nogle faste lavnsboller. Jeg er så lækker sulten. Så vi skal rigtig småse med faste lavnsboller her i aften. Så se endelig med på den her video. Det skal nok blive sjovt. Hej Malle. Så er vi alene i aften, Malle. Det vil sige, at vi får gæster lige om lidt, ikke? Hvad spiller du? Jeg kan stoppe den. Du elsker at spille det der. Er du inde i noget, du selv har lavet? Eller er det nogen andre, der har lavet det der med blomsterne? Det er nogen andre, der har lavet det. Det er flot. Er det dit yndlingsspil? Ja. Malle elsker at sidde sådan med sin mobil, når hun kommer hjem fra skole og slapper af. Men Malle, ja? Om lidt så kommer Holly, så gider du godt lægge mobilen lidt og lege med Holly, ikke? Men det er fordi, vi bliver... Men det er fordi, Sofia er... Sofia sover? Hvad må hun vågne? Så må hun jo vågne op og være med i legen. Jeg ved godt, det er svært at lege træ nogle gange, ikke? Måske skal I bare øve jer ikke at blive uvenner, når I leger træ. For nogle gange synes jeg også, det er ærgerligt, hvis ikke du er med i legen og bare sidder med mobiltelefonen, ikke? For det kan du gøre... Kan du gøre, når Holly er gået? Det er meget sjovt, nogen at lege med, ikke? Jeg tror selv ikke, Sofia, hun når at vågne op her til aften, skal jeg. Så kan du lege med Holly, eller Holly kan prøve at gå op og væk, Sofia. Så kan det også være, hun gider stoppe, ikke? Glæder du dig til faste lavnsbollen? Ja. Men Amalie, hvis du lige slipper mobilen et øjeblik. Jo, for jeg skal fortælle dig noget, jeg har tænkt på. Vil du høre det? Ja, så se det. Vil du høre det, Malle? Jeg får set det. Okay. Vil du, jeg tænkte på, hvis far var noget at blive uddannet pilot, og bilen ikke virkede, ved du, så vi kunne have gjort, hvis vi skulle til Jylland? Vi kunne have fløjet over. Kunne du ikke se det? Vil det ikke være sejt? Så kunne vi lige have landet, hvor far han fløj det her fly. Så kunne far være pilot, og så kunne vi lige flyve over landet i Billund. Kunne det ikke være sejt? Mm. Men det er far jo ikke nu. Det går lige et år, inden han er uddannet, ikke? Men forhåbentlig virker bilen også, og forhåbentlig kommer Thomas godt hjem fra pilotskole. Det håber jeg. Men jeg er stillet frem her til Nadia, Brian og Holly kommer, og vi skal have faste lavnsboller. Det er bare så lækkert. Men jeg ved ikke rigtigt, om jeg skal prøve at gå op igen og prøve at vække Sofia, for så tror jeg altså ikke, hun kan sove i nat, hvis hun bare sover nu. Jeg tror, hun faldt i søvn kl. 18, og nu er klokken 18.30. Nadia! Jeg var sikker på, at det var det, min mor mente med creme, og så tror jeg, at nogen syntes, at jeg ikke til creme. Nej, pigerne ser også, de kunne ikke lide, altså. Nej, men det er sødt, du har købt dem med, selvom der ikke er fløde. Det er ikke de der faste lavnsboller, jeg tænkte på, du ved, som flødeskum og creme i, men det gør ikke noget nu, det. Min hoved. Nå. Det ser lækkert ud, uanset hvad. Nej, det skal du ikke, for jeg skal nok spise dem. Jeg tror, at hvis det er en lyserøfter til Sofia. Ja, hun kan også bedst i syltøj. Jeg tror faktisk også, Malle kan. Hvad med dig, Nadia? Jeg tror også, at det er okay. Jeg tror, at hvis mig og Malle skal have for mig. Okay, og Nadia. Og så spiser vi andre med creme, ikke? Men jeg vil
Men vil du ikke prøve at vække Sofia? Nej. Fordi hun sover ovenpå. Vi har prøvet at vække hende, Nadia. Og jeg har også virkelig lyst til de andre. Ja, men de findes ikke over vores bro, Nadia. Ej, vi kører sgu ikke helt, skal vi ikke høre det over, skat. Det er fint, ikke sagtens spise den der. Ja, det var derfor, jeg spurgte dig, fordi jeg skulle jo selv købe dem her over min egen brus. Vi har jo ikke rigtig flødekage i vores brus. Vi har ikke de der lækre med creme og flødeskum. Jeg tænkte bare, når du skrev creme, så tænker du, at du har skrevet flødekage. Ja, men så er jeg bange for, at du misforstod det og troede, du var flødeskumskære, men faste lavns flødeskumskære. Jeg ved ikke, hvad det er. Det er altså helt fint, skat. Jamen, det var for mig bare flødeskum og creme. Vi har engang løftet den, hvor vi så, der bare var flødeskum og creme i. Det er helt lige meget. Jeg synes, det er lækkert. De havde jeg så gode af dem tilbage på. Det må ikke være på bord, skat. Kan du sætte den på gulvet? Ej, det var da sødt. Men Holly, vil du godt prøve at vække Sofia? Bare sig, du har slik til hende. For vi har prøvet. Jeg har. Nå, hunden kan godt hoppe ned. Jeg tager parfume. Ej, det er da løgn. Skal de have parfume? Ja. Ej, se hvad Malle. Hun har tæt og geni. Tak, Malle. Jeg har også en til Sofia. Ej, hvor er du sød. Kan jeg lige sige tak? Malle, læg lige mobilen og sige tak. Nej, nej, ikke det her stof. Det er sødt. Det kan være, du selv kan gå op og give Sofia den, så vækker vi Sofia. Jeg har også noget til deres øjne. Ej, ej hvor sødt. Ja, det er sødt. Tak, tak. Ej, du elsker. Jeg har ikke det i går, Sim. Ej, hvor er du sød, Holly. Ej, det tror jeg, Sofia kan også godt lide sminke. Hva? Så du. Hvad siger du? Nå, det var en pakke i går, da hun spiste Oreo. Åh, det har du glædet dig til at komme ud. Hvor er du sød. Og det var det. Tak, skat. Hvor er du sød, hun pakket Oreo. Ej, det er altså cute, Nadia. Nej. Mor, jeg slet ikke, jeg ved ikke, hvor. Ej, hvor er hun sød. Tak, Malle. Kan du lægge mobilen lidt og være sammen med Holly? Det er noget, hun sætter pakke. Jeg aner ikke, hvad det var. Ej, hvor er du sød. Ej, hvad skal vi smose? Vi er klar. Bare lukke hunden ind. Hvad siger du, Nemo? Hvad? Skal du sige hej til hundene? Hvad? Skal du sige hej til hundene? Hej, Milla. Hvad er det, jeg sidder med her? Hvad er det? Hvad er det? Hvad er det, se? Jo. Bitte. Ej, rolig, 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 rolig. Rolig, Nemo kan ikke lide det, jeg så vil. Rolig, rolig, rolig. Nå, hvad? Kom op til en mormor. Hvad er det, Mille? Den er altså taget godt på, den her hund. Hvad? Jeg siger, jeg er lige på min mor. Så, hvad? Hvad, lille hunde? Hvad, hvad, hvad? Åh, oh, i hætterne. Hvad siger du? Hæ, Nemo? Hvad siger Nemo? Du må lige holde Nemo, så de kan sige hej pænt til Nemo. Altså de der hunde, Carla og Mila. Hvad er det? Ej, hvorfor går det? Carla, synes jeg, hej. Altså, er du klar, at du skal have de to cirkusheste med hjem med det? Ved du hvad, Nemo? Du stopper. Ej, er det Nemo, der knurrer? Ja, de er gode venner inden for et par minutter. Ja. Den ser sur ud, din hund, Nadia. Måske er I også lidt for voldsom, Carla og Mila. Mila, hej skat. Altså, Mila tror, hun er en kat. Hun tror simpelthen, hun er en kat, Nadia. Hun har lige været respekt for ham, mor. Ja, hun er lidt. Jeg ser ikke, jamen, hun er lidt bange for ham. Prøv at sige hej. Mila, prøv at se. Han gør, hun er faktisk han lidt gør, bange for ham. Ikke noget. Se. Jamen, hun er bange for ham, Nadia. Carla? Mila, hun er lidt bange, fordi han knurrer af hende. Se, han knurrer. Nadia, han ser godt nok så Nemo, slap af. Nemo, slap af. Og min hund ligner øjnene ved at poppe ud af hovedet. Er du okay? Er du okay? Nemo? Kan du ikke se, at Mila ligner øjnene ved at poppe ud af hovedet, Nadia? Nemo, det er okay. Mila, du skal ikke være bange. Prøv at høre her, Nemo. Han har altid knurret lidt. Han gør altså ingenting. Han gør altså ikke noget, skat. Hvorfor har han altid den tunge ud? Prøv at kalde på, Mila. Fiseren. Nej, han har en dårlig ånd. Prøv at kalde på, Mila. Mila, jeg kan. Det gider altså ikke sammen med Nemo. Ej, nu går du over til Nadia, ikke? Hej, Carla, skat. Carla vil gerne. Hej, Carla, skat. Jeg tror, Mila er bange for, at Nemo knurrer af den. Hej, skat. Jeg tror alligevel, de har respekt for din hund. Ja.
Jo, lad hende være. Knurre din hår. Lad hende være. Det er okay, Nemo. Det er sjovt, Nemo, den der tunge fremme. Carl er helt spændt på Nemo. Jeg har altid været gode venner. Ja, jeg er faktisk altid været gode. Nej, Nemo. Nemo, lad hende være. Det er okay. Jo, han mener det ikke. Han elsker dig, Carl. Men Carl har jo altid elsket Nemo. Det er Brian, jeg lige optager sig lige. Brian har med sine nyhederne. Hej, smukke. Og ja, hvad leger din på det værelse der? Hvad? Jeg ved ikke, hvad hun skal gøre, fordi hun har respekt for ham. Ja, hun tør altså ikke gå ned til din hund, Nadia. Jeg kan se på Milla, hun tør ikke gå ned. Se. Hun ved ikke, hvad hun skal gøre. Det er meget godt, at der kender her også. Inden ja, du skal passes. Hun kan bare lægge sig på. Ej, Carla, det er jo ikke en pude. Men nej, jeg er ikke bange for ham. Jeg tror, Carla kan kende ham. Ja. Men Milla har jo ikke mødt ham særlig mange gange. Nej, nej. Men du skal jo passe alle hundene. Ja, så er der fire hunde, når du kommer her. Hun stikker altså bare rørende hoved på Nemo. Nej. Hun er altså ikke bange for ham. Nej. Men Milla er også kun en valg. Du skal tænke på, at hun har respekt for alle der hunde. Carla ved godt, indersind er det jo Carla, der styrer det. Ja. Det er altid pigen, der styrer det. Men tror du ikke også, at den ældste er Lule, der styrer det, selvom han er en han? Men jeg tror, hvis nogen skulle bestemme... Så læg den ned. Læg den ned. Sådan. Så. Jeg tror sgu ikke, at hun er bange for noget. Jo, hun er bange. Jeg tror da, hun siger til Lule, for Lule vil jo bare lege med hende. Lule ja. Siger jo ikke noget til hende. Men du kan også se... Du kan jo også se, hun er bange, Milla. Men han er jo også lidt sær, Nemo, skal man huske. Han er bare lidt speciel. Det er altid noget, han ikke har nogen til, men prøv at se, hun er ikke bange for ham. Nej. Så er der bare røvende hoved på ham. Stakkes Nemo. Hvor hun gør det med Vige? Nej, du tager ikke numsen op i hovedet på. Hun viser sig. Du er bestraliseret, du. Der kommer ikke nogen valpe der. Men hun viser sig overfor ham. Ja, det gør hun. Det er sjovt, han får hale og numse i hovedet. Hun har en helt pæsen i hovedet. Ej, hun gør det med Vige. Ja, det tror jeg også. Hun kan sagtens kende ham. Du kan godt kende Nemo, ikke skal? Men prøv at se, Milla. Ja. Men nej, det har et problem. Carla skal klippe numsehår. Fordi at hvis ikke hun får klippet... Hvis ikke hun får klippet sin numsehår, så er det ikke så godt. Altså, Carla, fordi hun har så langt hår. Så jeg tænkte på, om du vil gøre det. Ja. Er du bange for, hun bider dig? Skal jeg lige hente popcornene først? Ja, vi spiser lige popcorn det, først. Din hund hopper lige op på bordet og slikker på kagen. Det er løgn. Nej, det er derfor, jeg sagde, det gjorde du ikke. Ej, Milla. Hun stod på pumpe. Jamen, hun er altså fræk, hvis ikke man holder øje med maden på bordet. Carla er ikke bange for ham nu. Ej. Pas lige på den der Nemo, mand. Jeg kan ikke bare vente sig til det. Nej, jeg tænkte på, at du skal have to hunde. Du skal have mine to hunde med hjem i dag og passe dem, og så din egen to, mand. Så er der fire hunde. Ja. Har du set, vi har fået en kran? Ja, sådan en har jeg også og lyse ud. Har du? Nej, jeg har prøvet nogle gange. Nej, jeg har ikke prøvet. Jeg er spørgsmål. Ej, I der er nogle værre grisebasser. Mom, jeg er ikke så bedre. Du var godt. Og Benjamin. Så kan I gynge sammen? Oh, yes. Og ved du hvad, Nadia har været op og væk Sofia, så nu er Sofia stået op, ikke? Mm. Så kan hun også være med i lejen. Wow. Mm. Malle, ved du godt, du faktisk er moster til Holly? Det ved jeg, og jeg er fjesten. Nå, hvor er du sød, skat. Du er niese til Nadia og Sofia. Og jeg har også par fætter. Ja. Og jeg har en kusine. Hvad så nu, det fik du lavet popcorn? Ja. Hvor lækkert. Hej, skat. Der er en kæde til dig. Oh, tag lige colaen op, skat. Tag du colaen? Ja. Har du brug for en kage? Var du så træt? Ja, så ved rigtig mange, der har været op for at prøve at vække dig, skat. Det er helt i orden. Men så får man det også meget bedre, hvis man får en lur, ikke? Og Carla. Så, Holly, vil du hente Sofia, pige? Så det er du der, så Sofia. Ja, skal jeg have. Vil du smage nogle popcorn, Sofia? Ja, mere. Ej, så kan du sige, at det skulle være sådan noget pulver. Kan du sige tak? Tak. Kan I sige tak? Og var det sødt af Nadia og Holly. Det er sådan noget pulver. Det vil vi godt
Og prøv lige at se, jeg har pulver. Prøv lige at se her. Er det pulver? Og så er der også en til dig. Ej, nej, det du køber er altid sådan noget sjovt slik. Jamen, det, jeg synes, jeg var sjovt, det her, man skal have fingre i, og så er der forskellige. Nej, ja, det er ligesom sådan en, man kan skifte farve. Hej, Nadia. Ej, det synes, jeg var sødt. Nej, Nadia optager begge to. Hvad er det? Ej, en bananspray. Ja, fordi den var det engang for at stå. Ej, sig lige tak til Nadia og Holly og Brianne. Sig lige tak, hvor er I søde. Men den her er jeg lidt spændt på, Holly skat. Nadia. Ja? Hvorfor er den derfra? Det er din. Det er gule olie, og Holly har taget med til. Og prøv at se. Og parfume. Ej. Nå, hvad er du sød. Har du givet din parfume? Det er et hjerte med lyserøjet. Den savner så meget. Ej, Nadia, hun savner det. Hun har givet væk. Nej, jeg mener. Holly, vil du have en af mine parfume? Åh, hvad er du sød, Sofia. Har du parfume? Ja. Men mor, hvorfor tager du den så? Prøv at høre, jeg køber noget til dig i morgen. Nå. Prøv at se. Sprøjter du ind i munden med det slik? Det smager godt. Men jeg vil godt have min parfume tilbage. Må jeg se den der? Parfume, er det sådan noget slik? Ja, bare du kan få den på. Amalie og Sofia, jeg tror så Holly er fortrudt. Kunne I ikke give en parfume tilbage så? Holly, Sofia kommer altså nu, skat. Nå, nej, det er jo, hun er heller ikke så gammel. Nå, Sofia kommer og giver den tilbage, men jeg synes også, man må også tage lære, at man ikke, altså man, hun har glædet sig så meget til at give dem det, og jeg kan jo sagtens købe nogle nye af de samme til hende. De skal nok finde ud af det. Nå, I skal nok finde ud af det. Okay, jeg kæmper så meget. Jeg sidder og bløder nu, mand, med den her. Hvad bløder du for? Nå, kan jeg lige sige tak for det så meget? Hej, tak for det så meget. Hej, tak for det så meget. Hej, tak for det så meget.